Så er der igen jobdating på Aarhus Købmandsskole. Det er onsdag den 3. februar fra kl. 9 til kl. 14. Her ved Aarhus Købmandsskole er vi nu i færd med at arrangere den 4. jobdatingmesse for vores elever. Der er indbudt 40 virksomheder til at komme her på skolen og have en lille stand, hvor de så i løbet af dagen kan gennemføre jobsamtaler med vores elever, som kommer fra både HG og fra højere handelseksamen. Det er som sagt 4. gang, vi arrangerer det, og første gang blev det arrangeret som en almindelig messe, hvor virksomhederne bare udstillede deres virksomhed og deres produkt som sådan, og vores elever havde så mulighed for at besøge de forskellige stande. Det fandt vi ud af, at vi gerne ville udvikle lidt, og nu har vi lavet det de sidste 3 gange, så der rent faktisk er udarbejdet sådan en job-dating-avis, hvor virksomhederne kan annoncere efter arbejdskraft. Og ideen er så, at den avis kommer ud til alle vores elever, og de udarbejder så ansøgninger i forhold til de annoncer, der er her. De annoncer, dem fremsender vi samlet til de deltagende virksomheder, og virksomhederne har så mulighed for at indkalde eleverne til samtale på jobdating. Vi regner med i løbet af den dag at kunne gennemføre mere end 400 jobsamtaler i tidsrummet fra kl. 10 til kl. 14. Ideen til at lave en jobdating er sådan set skabt af Aarhus Købmandsskoles seniorbande. Seniorbanden den består af 4 tidligere erhvervsfolk, som nu er pensionerede og som er tilknyttet skolen som konsulenter. Deres primære opgave det er at besøge virksomheder med henblik på at skaffe flere elevpladser til vores elever. Og det vi taler om her, det er jo, at seniorbanden besøger virksomhederne for at se, om der kan oprettes ordinære elevpladser, som er en elevstilling af 2 års varighed i handelsvirksomheder og kontorvirksomheder og detailvirksomheder. Og en af de ting, som de også har arbejdet med, det er at lave sådan en jobdating, hvor eleverne får mulighed for at møde en lang række virksomheder. Og ved dette års messe, eller den messe, der nu finder sted den 4. februar næste år, der er der 40 virksomheder og offentlige institutioner, der deltager i arrangementet. Det arbejde, vi er i færd med nu her i dag, det er, at vi er i gang med at registrere elevernes ansøgninger i forhold til de annoncer, der er i jobavisen. Og der skal vi have registreret, hvilke elever, der ønsker at søge stilling hos hvilke virksomheder. Og det er seniorbanden så i færd med i øjeblikket. En anden ting, vi gerne skulle nå i dag, det er, at vi skal op forbi Elgiganten og lige have vist dem den annonce, som er, de har sendt til os til vores jobavis, således at vi kan få den godkendt. Skolen, der var ude for... Ja, men det har jeg fundet, ja. Okay, men lad os lige prøve at tage et tjek på for eksempel Dansk Supermarked, ikke? Ja. Altså, her har jeg nogle elever, som gerne vil ind til Dansk Supermarked, og Amia, hun er går på hold 2A, hun vil gerne ind, og så Helena Jensen vil også gerne derind. Og så Mia Bredegård vil også gerne derind. Og så kunne vi lige prøve at gå hen til, hvad hedder det, ja, vi går lige hen og ser på Elgiganten, ikke? Hvad hedder det? Jeg tror nok, de har nummer 27 her. Og vi kigger lige på... Ja, det er den stak, jeg sidder med her. Ja, okay. Og der har jeg forløb i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ansøgninger. Så det ser flot ud. Hvad? For Aarhus Købmandsskole. Ja. Vi har, hvad hedder det, fået lært den her jobavis. I har jo meldt jer i jobdatingen, og nu har vi fået lært jobavisen, sådan en rigtig flot jobavis. Ja. Og så har I jeres annonce med her. Og vi skulle lige være sikre på, at I er tilfredse med annoncen. Ja, men der er jo noget med nogle biler her. Det er jo i hvert fald altid godkendt herfra. Ja, okay. Men vi har jo tidligere været med stor succes. Og så det har vi da ganske rigtigt tænkt os at gøre igen. Vi har deltaget på jobdating 2 gange på Aarhus Købmandsskole. Og det har vi virkelig haft stor glæde af. Og haft stor succes med at få rekrutteret nogle elever til vores dejlige koncern. Og vi tror selvfølgelig på, at vores succes den er skabt i kraft af engagerede og dygtige medarbejdere. Det er 100%, så vi satser selvfølgelig også på et stærkt fremmøde den her gang nede ved vores stand på jobdating. Så det glæder vi os utrolig meget til.
Det kan jo godt være, at der går nogle unge mennesker rundt, som har en studentereksamen, og som ikke lige er klar over, at der findes en mulighed for at gennemføre handelsskolernes grunduddannelse på bare 12 uger. Og hvis man har lyst til at have en fremtid i detailhandel eller inden for handel og kontor, så er det altså en mulighed at starte på handelsskolernes grunduddannelse for studenter. Hvis man kunne tænke sig yderligere information om handelsskolernes grunduddannelse for studenter, så kan man finde det på vores hjemmeside aabc.dk, og man er også meget velkommen til at ringe til skolen på 89 36 37 70.